Hej og velkommen til den første video på min gaming kanal. Ikke mega glad, jo. Selvfølgelig. Og jeg har Andreas med, fordi at vi sad lige og snakkede Skype, så tænkte jeg lige, vi kunne have ham med. Super. Og det går ud på, altså I kan se at jeg spiller Minecraft, men det går ud på, det er, at jeg simpelthen, altså det er lidt ligesom at du er sådan en fly, og du kan sådan flyve rundt eller sådan noget. Det er lidt Star Wars-agtigt, kan man sige. Vil du ikke også sige det, Andreas? Jo, selvfølgelig vil jeg sige det. Ja. Men det er i hvert fald fucking sjovt, og I kan se, hvordan det ser ud nu. Og det er i hvert fald mega sjovt, men får helt vildt mange grin med det. Jeg fløj med hovedet ned i jorden 2 gange og døde af det. Okay, jeg flyver ned. Jeg er sådan 2 liv tilbage. Du får Swordman, og det vil sige, at du er sådan okay hurtig, og så kan du, altså du har et bedre sværd. Og hvis du er tank, så har du et dårligere sværd, men du har bedre rustning. Og hvis du er ninja, så har du selvfølgelig et godt sværd, og så altså sådan lidt, så virkelig hurtigt. Og archer, det er hvis du så. Skal vi ikke mødes hen på solen, Magnus? Hej. Ja, flabet. Ja. Så fik man også lige den side af Magnus med. Haha, nå okay. Okay, det er da helt fint. Ja, jeg er begyndt at tage kæld. Væk, taber. Og så er der også mist et eller andet. Jeg ved ikke hvad det er. Så er der også en sovepakke. Jeg ved den her. Køb dit eget arm. Jeg vil købe. Så I kan se hvordan det ser ud. Der var egentlig bare ud af sådan en PvP, hvor du flyver rundt og til sådan nogle alt muligt fedt. Ja, man får lige komme ned til den der supernova ting, Anders. Hvad for noget? Nej, au, jeg dør af ingenting. Nej, jeg bliver fast i jorden. Okay, nu er jeg. Andreas, din mic den er virkelig lige nu. Ja, det er på grund af nettet, det var hårdt. Jeg er med igen. Ja. Hvor er du? Jeg er lige nede og fight det. Den første indtil videre. Nej, det er med 10. Ja, og du var simpelthen tal på dem. Men ja, det er i hvert fald fucking sjovt. Vi har lavet en alt for mange. Det meste af tiden bliver spillet her. Fuck! I hvert fald, hvor vi er fri. Så løber jeg op ad en trappe, jeg bare ved at havne ned i lavaen. Okay, det er rigtigt. Gæt det rigtigt. Nej. Au, what the fuck? Nej, så dør jeg. Men mor, jeg skal nok gå med hunden efter det her, når jeg lige er optaget. Okay, Magnus, hvor er du? Lad os nu bare mødes nede ved bunden. Okay, jeg tager ned til bunden, så jeg er på et skib lige nu. Ja. Jeg er nede på bunden. Og jeg kommer også svævende ned, som den ninja jeg er. I skal være sådan heavy, men altså, det er lige meget. Lige bagved dig. Opad. Bag dig. Ja, vi går lige ind i en fight. Okay, flip. Jeg tager dem, der står lidt ude. Vi går ind og killstealer alle, fordi vi bare er sådan noobs, der ikke kan finde ud af at slås en mod en. Nej! Øj, jeg fik ham lige bagved. Noob. Kål så bare et kill. Du kan kun få dem, når det er, at de allerede er døde. Nej, jeg spawnede så langt ned. Nå, nu er jeg helt oppe i top igen. Nej, what? Nej, så var der et hul der. Godt set. Nej. Ej. Dør man ikke, mand. Ej, så har han en makker med sig. Au, hjælp mig. Nej, jeg døde.
Som jeg nok kan høre på mig, så er jeg meget dårlig til PvP. Det er jeg sgu da også. Ja, det ved jeg godt. Hvad? Der er nogle tabere, der flyver væk. Ej, okay. Wow, jeg kan slås i luften. Men jeg vil meget gerne sige, hvad jeg skal spille på den her kanal, fordi jeg kan sige, Let's go! det jeg har mest sådan lyst til at spille, det er ikke bare mig. Ikke spil Så I må godt, skrive i kommentarer, hvis I vil se mig spille et eller andet. Hvad fanden laver du? Ja, du skal dø. Nej, for jeg er allerede ved at dø. Er du allerede død nu? Nej, au! Ja! Nej, så dør jeg nu. Dør din lille veninde. Ej. Jeg overlevede mit halvt liv igen. Du skulle kun have slået mig en gang mere. Ej, så er der en, der står og spawnkiller. Wow, det er travlt. Jeg har også selv gjort det. Lidt væk og dør. Jeg spawnkillede også inden, at vi startede på den her video. Jeg havde et halvt liv. Nej, jeg havde halvandet liv og så fører en væk og dør. What, der er et helt team, og I er der i bunden. Ja, det kunne jeg godt have sagt. Ah, shit, de er 5, 4. Ah, snyd. Det er lige sådan. Nej, jeg troede kun de var 3. Bare så. Ja, det. Men så er vi bare et team. Hvor er du hen? Det ved jeg ikke. Bare tag ned i Jeg er bunden. ude på den der græsplanet eller grønne planet. Det er lang tid siden, jeg har været der nu. Nå, ja. Jeg var der for 10 minutter siden. Jamen, jeg tog lige en rundtur ved en anden galakse her for 10 minutter siden. Ja. Åh, skal lige flække her. Skal lige flex. Fuck. Magnus, jeg troede du sagde, du kommer hen. Nu bliver jeg nødt til bare at tage ned og dræbe. Gør jeg altså heller ikke. Okay, det gør jeg. Fuck, jeg skal væk derfra. Yes! Tak. Jeg er på den der blå der planet. Jeg kommer hen til den grønne. Og Jeg så opdæk, lige ja. dig. Jeg så lige dig. Jamen, jeg jagter en. Au! Nu røg jeg bare direkte ned i jorden. Der døde du. Nej, men jeg har mistet så 2 liv. Dø, din taber. Ej! Jeg kunne bare se, der ryge en foran. Fuck! Nej, det er godt det der. Det er godt. Jeg ser dig bare sådan helt nøje, og så rører du bare ud af døren. Fuck, det er træls det der. Fuck, det var godt. Nu rører jeg bare lige forbi mig og dør. Vi falder bare ned. Jeg kunne bare se dig. Jeg har lige fundet dig. Ja, men jeg dræber. Jeg dræber også dig. Nej, lad være. Jeg troede, du var min ven. Slip op. Ah! Yes! Fuck, du noob, mand. Siger det kun fordi jeg dræbte dig. Ja. Jeg kommer hen og dræber dig nu. Det gør du bare. Ja, for jeg er flået væk. Nå. Ja, jeg er flået væk. Lad os nu komme bare. Jeg spawnkillede en, der var AFK. Jeg er fucking vild til PvP. Au. Det er så mega til min, den er temmelig langsom til at reload alt det her. Eller til at load hele verden. Ui. Jeg har lige fundet dig. Tak. Der er nørden. Ja, jeg rammer dig! fuck, det er træls. Nej, så dør jeg! Så dør jeg ved at falde ned. Det gør du prøvede at ramme den her tunnel der, så flyver du bare direkte ned i jorden. Det gør. Nu ved du, hvad det er. Nu kender du ydmygelsen. Og det er også mig, det sker ved. Og hvad er dødstjernen? Hvad er det? Skal vi have en ved en? Fuck mig. Nej. Ui, skal. Nej, what? Fuck mig! Jeg står, jeg dør. Lad være med at gå ind i. Godt. Hvor er du hen? Jamen, jeg er i spawnen nu. Okay, Ja, du. også. Eller vi tager den der ky. Nej, okay, det kan vi ikke. Skal vi ikke prøve at tage den her? Bueskyld. Den har jeg ikke prøvet. Den tager vi. Og så, hvilken vand tager vi så? Skal vi ikke bare til spaceship? Jo, det skal vi. Nej! Dø. Nej, så brugte du svær. Nej, jeg dør. Yes. Ah!
okselæggerne. Skal du dø, Magnus? Kom bare. Au. Ej! Nej! Nu kommer der en anden nørd, der prøver at slå mig ihjel. Ind på midten! Nej! Løb. Nå. Godt du igen. Det ved jeg ikke, jeg er jo over på en eller anden ø. Det er lidt ost. Ah, den der gule en. Ja, jeg ved det ikke helt. Halvdelen af den er... Nej, den er overhovedet cool næsten. Ah, okay. Så er det ikke den, jeg giver. Okay, jeg tager altså ikke den der bule igen. Ja, det ved jeg godt. Var ikke den, som du bare elskede helt vildt i starten? Nej, jeg flyver hver rundt og skyder af en. Jeg har ikke engang prøvet det. Jeg lover, jeg ikke slår dig ihjel, men jeg kan ikke stole på dig. Wow, så falder jeg ned lige i lavaen. Hvordan er det muligt? Det er fordi, jeg fløj ind på sådan en planet, og så døde jeg bare. Og hvad? Magnus er inde i en planet nu. Hvor vil du vente igennem det? Jeg vil gerne hen til den her lava-planet der. Der har jeg lige været. Det er et skraldested. Nej, fordi der er et sted, hvor der er, du kan komme ind. Men hvor er den nu? Er det her, hvor der er de der underlige trapper? Det er sgu ikke. Trapper. Så bliver jeg bare beskudt bagfra det hele. Ja, det er da også meget mega fair. Jeg angriber ind, og så bliver jeg bare beskudt overalt. Fuck mig. Jeg flyver bare ned ad døre. Nej, hvor... Nej. Det er bare de der helvede. Okay. Ja, men altså, Jeg dræbte derinde, så. Nej, Hvorfor ikke? fordi du er dig. Nej. Goddammit, men så starter jeg stadigvæk helt nede i bunden. Jeg har bare lyst til at flyve ned og dø. Der! Jeg fandt det! Jeg overlevede med et halvt liv. Nå, Magnus, hvor er det bare gå. Jeg kan gå. Nice, det er træls. Mand, jeg vil bare gerne ind til det der skide sted, hvor der er så ikke... Hvordan filen kommer jeg op her? Oh my god. Nej, så starter jeg lige præcis nedenunder den. Shit, jeg mistede meget liv der. Nej, hvor er jeg død. Jeg tager tanken, så mister jeg vel ikke så meget liv. Det gør det bare. Så bokker min bare helt vildt, den gør. Kan jeg ikke bare komme ind til det der lava der, uden at bare sådan blive ødelagt for alle sider? Ødelagt. Ødelagt. Jeg vil ikke starte ved kagen. Jeg følger bare ned og dør. Ja, prøv at være venner der. Det tror jeg ikke. Jeg gør der var også på et tidspunkt en, som der stod og slog på mig. Du skal bare dø din taber, og så når det er, han sådan er ved at dø, så er det bare sådan, hey, friends, Ja, friends. Det her, det er sikkert, det er mit yndlings PvP. Ja. Wow, hey Magnus, prøv at teleportere dig til en platform. Prøv at teleportere dig til den, der hedder platform, der er bare kamp. Platform. Ja, det er platform. Når du er død. Ja, jeg er død lige om lidt. Platform. Nå, der. Ja, der er fucking meget fight der. Ja. Jeg vælger bare... Det var der, hvor jeg spawn-killede alle. Du kan ikke bare være derinde hele tiden, så bare overtage det der sted. Jo, men jeg har lidt som om... Fuck, det var dig. Ellers stop nu. Sorry. Nej, what? Nej, nu dør jeg jo.
Ja, jeg skal slog nok det. en gang, så kaster den bare ned. Du prøver at dræbe mig igen, se! Jeg dræbte dig faktisk. Se hvad det var jeg sagde, jeg kan ikke stole på dig mere. Jeg skulle have dit kill, fordi at ellers så er jeg bare sur på dig. Ellers vil du bare være sur på mig, eller hvad du sagde? Ja, fordi at du kastede mig ned i lavaen. Vil du høre noget med, Magnus, du slog på mig en gang. Au, hvad laver du? Og så slår du på mig igen! Ja, nej jeg gjorde. Jo, du gjorde. Det. Og så dræbte Du slog på mig 2 gange. Det er dig. Sorry. Hey, der står en der, kom. Så du var direkte ned i dag, mand. Okay. Fuck mig. Wow. Prøv lige igen. Og hvad er det? Prøv lidt af mig. Nej, motherfucker. Woohoo! Hvor er du henne? Jeg er heroppe. Ja! Hvor er det? Au! Eller hjælp mig lige med ham her. Jeg rammer lige præcis lavaen. Jeg fik ham med lige. Nej, jeg kom med og Det er skadede nemt ham. at dræbe dem her. Jeg skal vælge busket. Nej, så... Yes, jeg fik ham. Fuck mig. Nej, jeg nåede ikke om Der dig. er en, der har sådan nogle kasteting. Ja, det ved jeg, det er den her lederarmor. Er det ikke ninjaen eller sådan noget? Ja, det er lederarmor, mand. Eller hvorfor går du ikke ind til den platform her? Fordi jeg er bueskytter nu. Lige for mig, Andreas. Du er ikke engang fed med. Ja. Skal vi lave en fight mellem os to, eller hvad? Nej, det behøver Som, vi ikke, for jeg er sådan en bueskyt lige nu. Så lav det andet, altså. Du kan bare tage tank eller sådan noget. Jeg dør bare konstant, jeg får rimelig mange kills. Jeg klikker bare hele tiden. Ja, det er jo også det, man skal. Okay, nu vælger jeg bare heavy. Så man kan jo bare klikke én gang, og så ramme, og så klikke én gang mere. Ja. Så bare, Wow, så dræbte du mig. Ja. Nej, du gjorde ej. Nå, Jo. Hvorfor slap du mig? slap mig, okay. Hvorfor dræbte du mig? Spørger jeg om. Fordi... Ja, hvorfor? Skal vi ikke lave en fight? Jo, med 30 andre. Men det er 1 ved 1. Vi kan godt gå ind i en 1v1 faktisk. Så var du bare nederen, Magnus. På et halvt liv overleve. Jeg bliver bare slået med i ryggen med det samme, jeg kommer ind. Så falder jeg ned i det. Fuck, hvad er det der ulækkert? Så gør jeg grin med en, og så falder jeg selv ned i det. Speedy Gonzales var med på is. Hvor hvis man er ninja, så er man mega hurtig. Jamen det er også det, jeg er. Men det er bare fucking hurtigt. Gå væk. Fuck, du slår mig bare langt tilbage. Du fik mig bare langt tilbage, du gjorde. Yes. Så kommer jeg bare og skubber dig ned. Nu skal du fandme dø. Nej. Nej, så bliver jeg skudt bagfra. I det mindste dør jeg ikke af dig. Det er det eneste, jeg Og beder. så er der en, der skubber mig ned i lavaen. Aha. Nå. Fuck, jeg fik det, tror jeg. Jeg tænker, det er ved at være slut for denne episode. Ja, du døde. Så driver du mig. Nå, ja. Men ja, så det var egentlig bare det. Tænker jeg bare, at jeg vil runde af og sige mange tak, fordi I så med. Og jeg vil også gerne lige tilføje, at jeg har på min main kanal, der har jeg simpelthen rundet 54 subscribers. Så det er jeg mega glad for. Skal du så ikke lave en 50 sub special? Eller hvad det nu hedder? Men i hvert fald mange tak fordi I så med, og husk at like og subscribe og del alt det her. Fordi hvis I deler det her, så bliver min kanal meget større, og det vil være mega fedt. Så see you.